Strandlegepladsen ved Hornbæk Havn er bygget som en havn på land. Der er moler, broer, fyrtårne, rutsjebaner, gynger og meget mere i de fineste træmaterialer. For mere end 100 år siden begyndte man at bygge de første sommerhuse, vest for havnen. I dag finder du nogle af Danmarks mest eftertragtede sommerhuse i Hornbæk, som hver sommer syder af liv og glæde. De små hyggelige huse i den gamle fiskerby er noget af de mest maleriske, vi har i Danmark. Stranden er et trækplaster, når sommeren er på sit højeste. I Gilleleje møder man duften af tjære, fisk og havvand, når man går en tur i den hyggelige ferieby. Uanset om man kommer tidligt om morgenen eller først på aftenen, kan man være sikker på, at der altid er liv på Gilleleje Havn. Her spiser man godt, og selvfølgelig noget af alt det gode fra havet. Gilleleje er omgivet af masser af børnevenlige sandstrande, som er et mega for feriegæsterne. For eksempel stranden i Dronning Mølle, der er populær blandt feriefamilierne.